Hej, jeg hedder Martin, og jeg arbejder som styrmand hos DFDS. Som styrmand er man en del af dæksafdelingen, som varetager mange forskellige opgaver. Blandt andet fortøje skibet ved ankomst og udlåse bildækket. Vi står også for, at sikkerheden er i orden ombord. Vi kontrolleres alt sikkerhedsudstyret, brandslukningsudstyr, livbåde og førstehjælpsudstyr. Sikkerhed er noget, vi går meget op i, da der ikke er andre end os selv, hvis noget skulle gå galt. En gang om ugen har vi en båd- og brandøvelse, hvor vi øver og træner i tilfælde af, at der skulle opstå en brand, og hvordan vi får evakueret skibet og slukket branden. I dæksafdelingen er vi et team, der skal sikre, at skibet bliver vedligeholdt. Skibsassistenterne maler og spuler og banker rust og sikrer, at skibet og dækket er sikkert for vores passagerer. Der er også en administrativ del af jobbet, såsom bestilling af varer, reservedele, kurser til besætningen, arbejdstøj osv. Når skibet skal lastes igen, er det os, der sørger for det. Vi skal sikre, at biler og lastbiler står rigtigt placeret. Som ansat i dæksafdelingen har man også brobagt, enten som styrmand eller som udkig. Som du kan høre, har vi mange forskellige opgaver i dæksafdelingen, så det er aldrig kedeligt. En normal arbejdsdag består af 10-12 timer. Arbejdstøj får du udleveret, når du kommer ombord. Så sikrer vi, at alle følger det uniformsreglement, vi har. Der er også mulighed for at holde formen ved lige i træningsrummet. Men alt det skal du nok blive sat ind i, når du møder ombord. Jeg glæder mig til at byde dig velkommen hos DFDS. Vi ses!